samtidig med, at I arbejder på jeres sådan kunstneriske ting, som måske ikke er lige noget, som alle forstår, så arbejder du også med kommunikation og projektudvikling i Møgenshallerne og er med til at skabe noget for os alle sammen her på Møgen. Så derfor skal du have den her. Tusind tak. Det er en stor ting at møde dig, men i virkeligheden også rigtig meget at møde dit kunstneriske virke, altså den måde, du arbejder med kunst på, er meget inspirerende for mig. Sara skal have stafetten, fordi hun er en virkelig sej kunstner, grafiker og en sej kvinde. Og også en, som jeg glæder mig meget til at arbejde sammen med i fremtiden. Tak, ja, Sara. Tak. Tak. Tak for de fine ord. Jeg synes, Peter skal have stafetten, fordi at han skriver godt, og fordi jeg synes, der er andre, der skal kende til hans ting. Så den vil jeg gerne give videre til dig. Ja, tak. Ej, hvor er det flot. Jeg oplever dig som en meget sådan bramfri og ærlig person. Jeg kan godt lide mennesker, der ligesom, hvor jeg kan mærke, de siger sgu, hvad de tænker. Tak for det. Ja, tak for det. Velkommen til TV Møn-stafetten, som i dag er i Bissinge. Her er vi, fordi Pia Tanning, du har valgt at give anerkendelsestafetten her videre til Bjørn Nørgaard. Ja. Og hvorfor skal Bjørn have stafetten? Det er der jo mange grunde til, Bjørn. Jamen dels vil jeg godt anerkende dig jo for din berygende karriere. Det kan vi jo ikke komme udenom. Så er der jo også det, at Bjørn har skabt et internationalt kunststed her på Lille Møen. Det synes jeg også, eller i hvert fald været med til at skabe. Og det synes jeg jo virkelig også er fantastisk, at man sådan på den måde får sat Møn på landkortet, også internationalt. Og nu regner det, når jeg nu skal til den sidste. Ja, og det er den bedste. Det handler om kulturarven, som er et emne, som jeg selv er meget optaget af. Altså at bevare, formidle og synliggøre. Jeg synes, det er super vigtigt, især i de her tider, at vi alle sammen ved, hvad vi står på ryggen af. Og jeg så faktisk en udsendelse omkring afstøbningssamlingen, hvor du fortalte meget begavet, synes jeg, om hvorfor det er så vigtigt, den her kulturarv. Hvad er det, den betyder for os? Hvad er det, den har af værdi? Og det kunne jeg super godt tænke mig, hvis du gad at prøve at gentage. Det kan sagtens tåle en gentagelse. Hvis du har lyst til at prøve at udfolde lidt af det i hvert fald, sammen med Eva. Ja, det kan vi sagtens. Ja. Jeg kan ikke lige huske, hvad jeg sagde den. Nej, men det var meget skarpt og meget præcist. Men jeg er meget enig i, at det er en vigtig diskussion. Ja, det er det. Og den, jeg synes tit, man ser, at det får for lidt fokus. Jeg oplever selv, hvor meget det betyder, når jeg formidler historien i Villa Græs for gæsterne. Ja. Altså, det giver simpelthen en oplevelsesmæssig pift og en helt anden kontekst, man pludselig indgår i. Ikke? Så det gør jeg meget ud af. Og det er jeg glad for, at du også vil gøre. Eller gør. Inden du afleverer videre, så vil jeg lige sige, fordi du sagde i sidste udsendelse, at grunden til en af grundene til, at du ville give den til Bjørn, det var også, at du ville høre, hvem er personen udenom om kunsten. Det er også rigtigt. Og det er det, jeg forberedte mig på. Ja. Det må du lige. Ja, ja, så der er også det personlige aspekt, selvfølgelig. Bjørn er en interessant mand, det kan vi jo se. Ja. Så helt klart, med sådan et liv, så har man noget at byde på. Det tror jeg på. Men nu vil jeg overrække den her til dig. Tak. Vær snartig. Tak. Jamen, jeg skal som medstifter af en anden kulturinstitution end din, sige, at jeg sætter også pris på, at vi er mange. Mm-hmm. Og der er jo, det er jo sådan, ligesom i gamle dage, der lå alle slagterne jo i samme gade. Ja. Og jeg tror, det er vigtigt, at vi på Møn har flere kultursteder, der gør, at folk faktisk synes, det er sjovt at komme her. Ja, og opfatter det som et kulturelt spændende sted, ikke? Jo, og så gør det er jo med til at give identitet til os alle sammen. Ja. Det er det virkelig. Og det er også det, der gør, at øen lever. Ja, tror jeg også. Det er jo ikke mærkeligt for turister, men ikke for mange. Ikke for mange, nej. Tak. Ja. Jeg takker for... For æren. Ja. Du må se, hvordan jeg synes også, det er mærkeligt, du ikke har fået den før nu, egentlig. Nej, det er... Nummer 310. Ja. 310, det er et godt tal. Det er et udmærket tal. Ja, men tusind tak. Og held og lykke for os. Jo, tak. Med tak for det. Ja. Bjørn, vi er rykket indenfor i atelieret her. Ja.
Og Pia, hun nævnte, at du har været med til at starte en kulturinstitution her på øen, og det er jo 44 Møn, hun mener. Det er Kunsthal 44 Møn, ja. Det, jeg var med til at starte, var en kunstforening 44 Møn, og det er den, der driver kunsthallen. Og det var sammen med en af de, eller nogle af dine gamle venner, Henning Christiansen? Ja, det var jo grunden til, at vi overhovedet havnede her på Møn. Det var jo Henning Christiansen og Ursula Reuter Christiansen. Og Henning har jo kendt siden 65, og Ursula siden 67. Jeg mødte Ursula i Düsseldorf sammen med Henning. Og så den anden, den tredje, det er jo René Bloch. Ja, Henning har kendt ham meget, meget længe. Jeg har kendt René siden 70'erne. Og så Ursula Bloch, hans hustru, der jo så i mange, mange år har drevet sådan et musikforlag i Berlin. Gælpe musik med det, vi nu langt om længe kalder klangkunst herhjemme. Og René er jo gallerimand og har ledet flere store institutioner. Og hvad var det, I ville med den kunstforening? Jamen, det var en eller anden. Vi holdt nytår sammen. Og så ved sådan en nytårsfest. Så var der dels sket det, at et gammelt autoværksted havde ligget tomt et stykke tid. Det ligger lige over for der, hvor René bor på Femfjordgade. Femfjordgade 44, derfor er det 44. Og så i løbet af sådan nytårsaften bliver man jo bliver meget spirituel. Kåd og vild. Og så, nej, det foregik sådan vældig civiliseret, okay. Så nogenlunde der. Og så, så fandt vi ud af, at der hvor vi var, der var verdenscentrum. Klart. Ja. Og så hvorfor ikke lave en kunsthal her, når vi nu er i centrum? og så fik vi lavet en kunstforening og fik lavet kunsthal 44 Møn. Og vi er jo, jamen det var i 8, og det vil sige 18 havde vi 10 års jubilæum. Så nu er vi der overlevet i 12 år. Og så er vi udvidet, ikke? Nu har vi jo også 42. Nummer 42, der har vi så et center for klangkunst og performancekunst. Det er det lille hus, der ligger ved siden af. Ja, det er sådan en lille villa, vi har. Ja, det ene hus, der ligger, det har altid været der. Det har jo engang været stenhuggeri, og nummer 42, vi så købte, det har tidligere været smedje. Ja. Så det passer. Og så en autoværksted, ikke? Så det passer jo fint med, at det ender med at blive en kunsthal. Hvorfor er det, at der ikke er nogen værker af dig her på Møn? Man skal helst ikke have noget, fordi så skal man hele tiden høre på dumme spørgsmål. Okay. Det er ikke apropos dumme spørgsmål. Pias mand, Henrik, ja. Han har skrevet en bog, og der har han... Der har jeg blandt andet læst, at du har sagt, at interviews er som regel dødkedelige. Så jeg tænker, hvad skal vi gøre for, at det her ikke bliver kedeligt? Ja, det vil vi gøre, hvad vi gør, så bliver det sikkert kedeligt. Men du ved godt, jeg har jo samarbejdet meget med kunstnere fra Fluxus, blandt andet Henning. Ikke? Mm. Og en af dem, som jeg øvrigt holdt meget af, namn June Pike, som var med meget tidligt i Fluxus. Amerikaner, han er en fra Korea. Han siger, der findes kun kedelig kunst. Der findes god kedelig kunst og dårlig kedelig kunst. Altså kunst er jo ikke underholdning. Det, jeg ved godt, sådan noget eventkunst er blevet meget populær på det sidste, men det er sådan set ikke det, kunsten skal. Kunst handler ikke om at opfylde folks forventninger, det handler om at skuffe folks forventninger. Fordi så begynder de at tænke selv. Og det er det, der er meningen. Ja, skuffe og provokere. Nej, provokere, det fordi i provokation ligger en hensigt. Mm-hmm. Og et kunstværk skal ikke have nogen hensigt. For hvis det har en hensigt, så har jeg på forhånd besluttet, hvad tilskueren skal tænke eller mene. Og det er ikke en del af den kunstneriske tid, jeg voksede ud af.
Så det skal være ligesom du selv siger, at du vil hellere blive overrasket end blive bekræftet. Det må man sige, altså. Pia nævnte, at vores kulturarv er vigtig. Altså, hvad er det, hvem er det, vi står på skuldrene af? Hvad er det, vi er rundet af? Kan du sige det? Ja, altså, jeg kan jo for det første sige, at det samfund, vi havde indtil for nogle år siden, det bygger jo på idéerne fra oplysningstiden. Altså, hvor at man jo laver encyklopædien og laver grundlaget for hele vores forestilling om den fri og uafhængige borger. Og hvor ideen om nationalstaten bliver udviklet, det at folket skal have magten over deres stat. Og det er blandt andet derfor, vi får Napoleonskrigene. Napoleon skal ud og befri Europas folk fra fyrsternes tyranni. Og som så mange andre revolutioner, så gik det jo grueligt galt. Men det, der kommer ud af alt det der, det er jo, at altså klassicismen, som det starter med i oplysningstiden, den lader sig jo inspirere grækerne og det græske demokrati og de græske filosofer. Og i løbet af oplysningstiden, så får vi jo romantikken, som i starten er universel, og hvor klassicismen og grækerne giver os demokrati og oplysning. Det er jo fordi, man hugger hovedet af Gud, eller hugger hovedet af kongen og erklærer Gud for død. Fordi nu er det fornuften. Det er fornuften, der skal drive samfundet, og ikke Gud. Og det, der skal udbrede fornuften, det er oplysningen. Og så laver man encyklopædien. Og en af de ting, der er meget vigtige i den forbindelse, det er, at man opfinder også kritik. Fordi man ved jo godt, at mennesker bliver ikke bedre af, at Gud er død. Så derfor så skal man have kritikken. Og i særdeleshed kritik af magten. Og derfor laver man jo, det er der, at langsomt så vokser de frie, uafhængige kunstarter frem. Og der vokser den frie forskning, de frie universiteter, og der vokser det uafhængige retsvæsen. Fordi det, der er mening med de tre, det siger H.C. Ørsted, der bliver 200 år i år, han siger afsted, samfundet hviler på tre søjler, kunst, videnskab og ret. Og det er jo fordi, de tre institutioner skal på hver deres måde kritisere magten. Og det, der er sket her de senere år, det er jo, at vi er ved at erodere det. Mm. Vi har ikke længere fri kunst, vi har ikke længere fri forskning, vi har ikke længere uafhængig retsvæsen. Politikerne æder sig ind på det alt sammen. Og det, man skal lægge mærke til der, det er, det der vokser ud af romantikken. Og det er romantikken, det er romantikken, der giver os naturen. Før var naturen bare noget, der var der. Og så får vi barndommen. Før var børn bare noget. Det er jo Rousseau. Ja. Og så giver det også historien. Før var ruiner bare noget. Det var jo genbrugspladser. Man hentede jo fra Hammershus og Kale Slotsruin. Der hentede man jo byggematerialer. Men så sker der det, at romantikken bliver til nationalromantik. Og det er jo fordi, at nu når Gud gav jo kongen retten til magten, så er det historien, der legitimerer folkets ret til magten. Det er jo derfor, du kender guldhornene, ikke? De higer og søger i gamle bøger. Men hvem er det, der hiver guldhornene op af den danske muld? Det er bondepigen. Det er folket, der hiver sin egen historie ud af den danske muld, og så får vi en nationalstat, og det er historien, der gør, at danskerne har ret til Danmark. Så nationalstaten bygger på folket, på historien, og så får vi demokratiet. Og hvad er det så, der sker nu her, de her? Det, der sker, er jo, at nu lever, altså folk tror stadig, at vi lever i en nationalstat. Det gør vi jo ikke. Vi lever i en konkurrencestat. Den vokser frem der siden 80'erne. Og konkurrencestaten har hverken brug for historien eller folket. Den har brug for kapital og arbejdskraft og produktion. Nu sidder du vel i en position, hvor du kan vælge at sige ja og nej til de forskellige opgaver. Så hvad er det, du vælger ud fra?
På den eksperimenterende kunstskole, der lærte jeg Poul Gernes, at brødre, vi kalder dem brødre, brødre, du tager dem i den rækkefølge, de kommer. Og det er faktisk praktiseret, men jeg må sige, at benene er ikke lige så livlige, som de har været. Så vi er begyndt at sige, ej, nu må vi lige... Så hvad vælger du ud fra, når du skal sortere? Det er så, først og fremmest, er det her interessant? Er det her sjovt? Altså, er det noget... Fordi jeg er jo i den alder, hvor jeg har fremtiden bag mig. Så de ting, vi når endnu, det skal være morsomt. Og hvad er det, der gør det morsomt og interessant? Ja, det er jo... Det kan jo være... Det er overraskelsen, som vi snakker om. Det er jo det, at lige pludselig så er der nogen, der spørger om noget, som man aldrig havde forestillet sig at blive spurgt om. Mm. Og så kan man måske se, jamen her er nogle ting, nogle diskussioner, jeg har gået med, det kan jeg bruge her. Og hvis det falder sammen, og så de personer, det så handler om, er ligesom siger, det kunne være sjovt at lave noget sammen med dem. Fordi det er ikke altid nemt og i det fag, jeg har. Der er jo altid nogen, der mener det ene, eller tredje, fjerde, femte. Så, og det gider man ikke mere. Altså, så hvis ikke alle siger, det her det vil vi godt, så gør vi det. Bjørn, nu har du jo lavet alt lige fra hesteslagtningen som protest mod Vietnamkrigen, og så til dronningens sarkofag og alt derimellem. Og har en stor kompleksitet, altså du breder dig meget ud og tør gå ud og gøre nogle ekstreme ting. Hvordan finder du modet dels, og hvordan skal du ligesom verificere dig det for dig selv eller for andre? Altså man skal jo gå tilbage til 60'erne, hvor jeg ligesom som kunstner bliver dannet. Og noget af det, som man ikke ville, det var at have en stil. Man ligesom, det var jo sådan, især i den klassiske modernisme, så fik kunstnere, malere og billedhår, fik ligesom sådan en personlig stil. Og så udviklede man så inden for den personlige stil, sådan som man kunne altid sige, det her er en Asger Jorn, eller det her er en Carl Henning. Eller sådan. Det ville vi ikke. Og vi, det er dig? Ja, det var sådan, i den miljø, X. jeg var i, ikke? Ja. Det måtte ikke blive en pølsefabrik, vel? Det skulle være, i princippet, så er det sådan, i kunsten, der er ingen grund til at gentage en succes. Så hvis man har lavet det en gang, så har man ligesom lavet den undersøgelse, ligesom i videnskaben, ikke? Og hvor at videnskabsmanden jo skal kunne gentage forsøget for at eftervise, at det er korrekt, så skal kunstneren aldrig nogensinde gentage forsøget, fordi... Der er ingen facelist. Nej, og den eneste måde, at kunsten bevæger sig på, det er, at den hver gang får stillet nogle nye spørgsmål og får nogle nye vinkler ind i det, man gør. Men hvordan har du fundet modet til så at gå de der meget ekstreme veje, som du er gået? Jamen, jeg opfatter dem jo ikke selv som særlig ekstreme. Og det er jo... Altså, meget af det er også et arbejde. Altså, jeg skal jo starte om morgenen og gå i seng om aftenen. Det er meget ofte den... Altså, værket udvikler sig meget ofte sin egen logik. Og den logik, som værket, den... må man så ligesom sige, jamen er det der, vi vil hen? Og hvis så den logik eller den undersøgelse, man er i gang med, så siger, jamen nu er det den handling, der skal foretages, så må man foretage den. Så altså, det, det kommer jo ud af den metode og den måde, man iagttager fænomenerne på, der giver billedstruktur sig. Og det, der er vigtigt i kunsten, det er jo, at når billedet får en struktur, så skal man ikke sætte sig ned og sige, ser det nu pænt ud? Eller, altså, så må man jo
løbe den line ud, som man har, den idé, den må man ligesom leve igennem. Man kan ikke standse op på halvvejen og sige, ah nej, hvad tænker de, eller hvad gør de, eller det går ikke. Nu du siger, at løb den line ud, jeg kommer til at tænke på, at jeg læste steder, at du havde udtalt, at det der med at springe ud på de 700.000 farvende vand. Ja, det er jo egentlig, det er jo ikke kirkegård. Det er kirkegård, ja. Hvad vil det sige? Og du sagde også, at hvis du gjorde det, så holdt du op med at lave kunst. Så hvad vil det sige at springe ud? Nej, det vil i virkeligheden, det betyder, at når at du har sat maskinen i gang, så kan det ikke nytte noget, at du lige pludselig siger, åh nej, jeg må hellere, eller måske så er der nogen, der synes, eller nogen siger. Altså, det går ikke. Altså, har man i kunsten sagt A, så må man også sige B. Altså, det. Og det er ikke for at være sådan frelst, men det tror jeg er en væsentlig del af det kunstbegreb, vi lever med i dag. Vi har jo ikke, som man havde tidligere, vi har jo ikke nogle klassiske proportionsbegreber, vi kan måle kunsten med. Op gennem modernismen, der havde man opbygget en kritisk virksomhed. Men det er meget svært i dag, som verden ser ud. Fordi en kritisk virksomhed forudsætter jo, at der er nogle almene begreber, som man kan referere til, og som de fleste vil sige ja til. Mm-hmm. Sådan er det jo ikke. Derfor er, og det er jo et kæmpe problem for et moderne samfund, derfor er kritik blevet en mangel. Og det moderne samfund, det dør uden kritik. Hvad er det vigtigste i dit liv? Åh Gud. Ja, nu er jeg jo blevet oldefar. Okay, tillykke med det. Min barnbarn har fået en datter, eller det er jo nogen. Hun er jo over et år nu. Ja. Mm-hmm. Det er jo vældig underholdende. Så det er altså at se et nyt liv starte. Det er jo helt fantastisk. Den tyske jødiske filosof, Hannah Arendt, hun har lavet en meget fin bog, jeg kan anbefale. Den hedder på dansk Menneskets Vilkår. Og der opremser hun forskellige trin, hvordan vi bliver moderne. Og selvom hun er jøde, så siger hun, at det første skridt til, at vi bliver moderne, det er Jesu lære. Fordi han siger, at vi er alle lige. Og vi er lige, fordi vi er den, vi er. Ikke for alt muligt andet. Og Gud elsker os, fordi vi er den, vi er. Og det er jo sådan et universelt, menneskeligt, humanistisk princip. Og derfor siger hun, så derfor er det vigtigste, der står i Bibelen, det er, et barn er født. Mm. For hvis dette barn ikke var født, så var alt dette ikke sket. Og det er det, der er så videre, at vi har set sådan et nyt menneske komme. Ikke? Der begynder det. Mm. Der begynder et liv. Og det er meget smukt at se. Så de nye børn, det er nok en stor glæde. Bjørn, her i stafetten, så plejer vi at snakke om, hvor du kommer fra, din barndom. Jo. Og den er meget kort fortalt, så har du haft en barndom, hvor du det halve af året var ude ved mosen, smørmosen, og var ude i naturen og tegnede lige fra du var helt lille sammen med din far. Var det sådan? Ja, altså jeg er jo født i Nordvest på Svanevej, og far var tillidsmand i alt muligt. Men det, jeg synes, som jeg har tænkt meget over, som er den største, der var mange gode ting, men en af de store velsignelser i min barndom, det var, at vi boede jo en meget stor del af året ude i Kolonihaven. Der var ikke nogen elektricitet. Transistorradioen var ikke opfundet. Der var stille. Jeg voksede op i stillhed. Og jeg tænker på de stakkels unge mennesker i dag, der vokser op i den her larm, som der er konstant der hele tiden. Støj. Og jeg er enig i, at vi skal redde miljøet og CO2 og Amager Pedersen. Men hvorfor skal alle de ting, de så opfinder, der skal redde den natur,
hvorfor fanden skal I larme alle? hvorfor er der ikke nogen, der sætter sig ned og siger, vi skal ikke bare redde CO2 og alt det der, og selv i virkeligheden, naturen er jo ligeglad. Mm. Men vi skal også have stilhed. Jeg savner stilhed. Mm. Og hovedparten, nogle gange kommer ind på det der computer og sidder og kigger lidt på et eller andet. 99,9% af det er overflødigt. Det er støj. Og så er der en meget, meget lille del af den, der er substans. Og vi lever desværre i en tid, hvor at folk, de fleste mennesker, forveksler støj med substans. Hvis du skulle lave en skulptur, der viste dit liv, hvordan skulle den så se ud? Ah, det vil jeg afholde mig stærkt fra. Okay. Den skal ikke laves. Altså, man har det liv, man har levet. Og det er sket i den rækkefølge, det er sket i. Og sådan det. Så at gøre det til en skulptur, det synes jeg er en dum idé. Altså, der er selvfølgelig drømte vi meget om, at kunst og liv smeltede sammen, og det betyder jo ikke, at det ene skal være det andet, men det betyder, at den kunstneriske metode er en måde, som vi kan blive kloge på at organisere samfundet efter, i langt højere grad, end vi gør. Altså det, der er det skabende princip, og at det er, hver enkelt menneske har skabende evner. Og det samfund, der forstår at frisætte det enkelte menneskes skabende evner mest muligt, det er det samfund, der bliver bedst at leve i. Uden et samfund, så er der jo ikke noget, så har individet jo ikke noget at være fri i forhold til. Og det er jo det, vi ser i USA lige for tiden, det er jo, at hvis samfundet eroderer fuldstændig, jamen, så er det jo en illusion med den frihed. Friheden forudsætter, menneskets frihed forudsætter en social kontekst, at den frihed eksisterer i. Det der med, at man bare sådan kan rende ud i bar røv på marken og rende rundt og hyle og skrige, det er jo ikke frihed. Det er jo nonsens. Så jeg ser ingen modsætning imellem, at det er samfundet, altså den måde, vi organiserer os på som individer, der er forudsætningen for, at vores skabende evner kan forløses. Altså, at jeg går ud og laver en jordhule, og så sidder der fantastisk skabende ude i den jordhule. Ja. Og det kunne vi snakke længere om, det ja, her med, hvordan samfundet det er ved at disintegrere, eller hvad det er. Det er jo det, der er problemet. Jeg kunne godt tænke mig lige at spørge til sidst. Er der noget i dit liv, du fortryder, eller du gerne ville have lavet anderledes? Eller lavet ja, men det er ikke noget, jeg taler om her. Okay. Vi må til at stoppe. Ja. Og så er jeg spændt på at høre, hvem du har valgt at give anerkendelse. Jamen, for mange år siden, i en helt anden sammenhæng, der mødte jeg arkitekten Peter Bysted. Og nogle år senere, der besøgte jeg ham faktisk på hans hus hernede på Møn. Og så har Peter sammen med sin hustru købt den gamle saftstation i Dame. Og det har de lavet til et kultursted med koncerter og foredrag og forestillinger. Og da vi jo nærmest er naboer med 44 Møn, så vil jeg meget gerne give Peter stafetten i anerkendelse af, at han har gjort, og hans hustru har gjort et fantastisk fint stykke arbejde med den saftstation. Og jeg synes, den fortjener at blive kendt. Tak fordi du tog imod her, og vi er spændt på, hvad du laver fremover, fordi du går ikke sådan lige på pension. I mit fag går man ikke på pension. I den undersøgelse, vi fik lavet af billedkunstneres marked og forhold, det viser sig jo, at billedkunstnere er dem, der er længst på arbejdsmarkedet. Mm-hmm.